Lars trat die Auslötung, den totale Böllefunktion für Hydrogenatom. Lars, lige kigge på den. Det vil sige, det vil vi kalde orbitaler, atomorbitaler. Sie som funktion af de tre variabler er theta og phi. Den består så af radialdelen gange vinkeldelen, som jeg havde lige kigget på før. Og så lad os lige kigge på den radialdel, hvor den ser ud, de vigtige dele af den. Der er et eller andet nummeringskonstant. Skal der være, og den afhænger af begge to kvantetal. Så har vi her noget, som er i alte potens. Og alt det er altså den baneimpuls med en kvantetal. Og hvad har vi der? Der har vi to gange kernel atomnummer Z gange R divideret med A0 gange hovedkvantetal N. Så igen her Z divideret med N og så nogle konstanter. Men i virkeligheden er det R til alte potens. Så får vi her et fransk polynom. Polynom, hvor variablen, altså en polynom A og variablen, er rent faktisk igen det samme ligesom her. Det er 2 gange Z gange R divideret med A0. Så det er vores variabel. Det er den, så set her er også. 2 gange Z gange R. Så her. Der er variablen her. Så det er variabel divideret med n i alte potens. Her har vi et eller andet polynom i den der. Og så får vi e i minus Z gange R divideret med A0 gange n. Så vi har den variabel næsten også igen. Eller bedre sagt, vi har 2 gange den. De her er, så vidt jeg husker, Laguerre-polynomer. Så der er 3 dele af de funktioner. Det er den altdominerende eksponentielle henfald. Så den kommer til vind til sidst. De går alle mod 0. Så har vi her et polynom, og så har vi den led her. Og den er rigtig vigtig i forhold til den diskussion, som jeg havde her. Fordi hvis L er lige med 0, hvad sker der så? Lili? Så bliver det 1, og det vil sige, at den der R forsvinder. Det polynom er jo også så væk. Så har vi kun eksponentialfunktion. Og hvad er lige med 0, er den jo ikke 0. Den har en bestemt værdi. Det bliver jo rent faktisk her, det bliver jo 1, hvis R er lige med 0. Så vi får rent faktisk, nummeringskonstanten er vores værdi for R lige med 0. Det vil sige, for den tilfælde, hvor L er lige med 0, der har vi rent faktisk en endelig sandsynlighed ved kernen. Men lige så hurtigt, L er forskellig fra 0, så bliver ligegyldigt, hvad resten er, bliver det multipliceret med R til et eller andet potens. Så for R lige med 0, er bøllefunktionen 0 ved kernen. Vi har den situation her, hvor potentialet bliver jo endeligt ved kernen. Så derfor har vi ikke noget endelig sandsynlighed ved kernen. Den her bøllefunktion beskriver den alt, hvad vi ved om elektronen. Er vi egentlig tilfreds med den? Idun? Rigtig. Hele heller. Den siger ikke noget om spin. Jeg kan i hvert fald ikke se noget, og Idun kunne heller ikke. Hvad gør vi så? Charlotte? Skal vi sådan lave en spændfunktion og
Ja, så klister vi dem bare på. Vi ved godt, hvordan det ser ud. Den ene ser ud alfa, den anden ser ud beta. Hvad kalder man sådan noget? Det kaldes spinorbitaler. Et spinorbital er ikke noget andet end bare vores såkaldte rumlige orbital. Altså i hvert fald går ud fra, at man kan kalde det på dansk rumlige orbital. På engelsk er det spatial orbital. Enten gange med alfa, eller psi gange med beta. Det er spinorbitaler. Og nu har han beskrevet alt, hvad vi indtil nu væger med elektronen. Hvorfor er der ikke noget spin med i den der løsning? Så er det. Nej. God forsøg, men nej. Det var også her. Ja, altså det er lidt smule også det, hvad tror jeg, Charlotte mente. Det er rigtigt. Men hvorfor er der ikke noget Hamel? Fordi der er ikke noget spin i Hamel-operator. Hvorfor er der ikke noget spin i den der Hamel-operator? Mads? Den sætning er rigtig, de er udartet. Men det er ikke svaret på mit spørgsmål. Hvorfor er der ikke noget spin i Hamilton-operator af Schrödinger-ligning? Lille? Der har du sådan set rent faktisk ret i, ja. Altså, med rumlige koordinater kan vi ikke beskrive spin. Svaret er en lille smule, skal man sige, mellemting mellem trivialt og historisk, fordi Schrödinger har ikke sat spin ind i den Hamilton-operator. Det var ikke noget, som han var interesseret i. Der er en ligning, og kort sagt, Schrödinger-ligning er jo ikke eksakt. Der er en ligning, hvor spin er rent faktisk bygget ind. Helt automatisk, så er fuldstændig analog, altså ikke analog, men har den samme funktion som Schrödinger-ligning, det er Dirac-ligning, som kommer et år senere. Der er spin bygget ind. Ikke at Dirac satte den ind, men den ligning, han opstillede, viste sig rent faktisk til indholdsspin. Så hvis vi i stedet for Schrödinger-ligning har gjort Dirac-linjen, og kigget på de løsninger, så burde jeg ikke stå her og spørge om den ligning er, om der mangler noget. Fordi der er den bare med ind. Men det er betydeligt mere kompliceret, og forskel i resultater er ikke særlig stor for de lette atomer. Hvis de kommer ned på periodisk system, så gør det en kæmpe stor forskel. Og med den konklusion eller bemærkning siger jeg tak for i dag. Vi ses i morgen eftermiddag, hvor vi skal snakke om atomer med flere elektroner.